Hej og velkommen til TechTest. Jeg hedder Lars Benetsen, og i dag så vil jeg godt snakke en lille smule om et nyt begreb, nemlig mobile journalism. Det er noget, der er blevet meget populært. Vi er alle sammen blevet journalister efterhånden. Vi render rundt med vores smartphone, og vi optager videoer, vi poster dem på YouTube, vi poster dem på Facebook, vi smider dem på Snapchat og Twitter og hvad ved jeg. Så det her med at være mobiljournalist, det er ikke længere noget, der er forbeholdt en bestemt faggruppe. Det er faktisk noget, alle kan være med på. Det er fint. Problemet er bare, at nogle gange så er kvaliteten vitterlig ikke noget, man kan holde ud og høre på ret længe ad gangen. Og det er det, jeg gerne vil adressere her. Og jeg snakker ikke så meget om videokvaliteten, for hvis du har en smartphone, om det er en iPhone som den her, eller om du har en Android-telefon, jamen de fleste af de videokameraer, der sidder i dem i dag, er forrygende kvalitet. 4K-kameraer er meget almindeligt i dag. Men hvad med lyden? Fordi hvis du sidder og vil lave en podcast, eller hvis du står på gaden og interviewer en mand, eller hvis du er på en messe, eller ude at besøge en kunde, eller du bare synes, det er sjovt at lave en udsendelse med konen og datteren, eller familien, eller et eller andet, så har vi problemet med lyden. Det lyder ikke særlig godt. Den mikrofon, der sidder i din smartphone i dag, er vitterlig ikke god. Så hvad for nogle options har du så? Det har jeg kigget lidt på, og jeg har fundet nogle frem, og jeg vil også vise dig mine personlige favoritter. Så følg med her, og lad os lige dykke en lille smule ned i, hvad der skal til for at lave god lyd, hvis du laver en podcast eller leger mobiljournalist. Den første mikrofon, jeg godt vil snakke om, det er Raspberry fra Blue Microphone. Raspberry er en dejlig lille mikrofon. Jeg kommer lidt tættere på jer her, så I kan se. Den fylder ikke ret meget, og den kan bruges både på farten og i studiet. Den kommer med et indbygget stativ, så hvis du er ude, så kan du tage den med. Du skal ikke have stativ med, den kan stå direkte på bordet, og fordi der er nogle små gummidutter her, så står den stabil, og den står ikke og larmer. Den har indgang til jackindgang til et headset, og den har indgang til et mini-USB. Der følger kabel med, så du kan slutte den til en USB-enhed, eller du kan slutte den til din iPhone. Hvis du kun skal købe en mikrofon, så synes jeg, du skal overveje den her, fordi den leverer en god lyd til din udsendelse, uanset om du er ude eller hjemme. Der skal ikke ret meget efter redigering til. En af de ting, der kendetegner Blue Mic, det er, at de har styr på det her med at optage lyd på mikrofoner. Er den billig eller dyr? Det ved jeg ikke. 1.500 kroner skal du af med for at få den her lille sag. Men du kan nøjes med den ene, hvis du siger, at jeg vil kun købe en, og jeg både laver ude og hjemme. Så der er det her altså et rigtig godt sted at starte, og det passer rigtig godt til begrebet mobile journalism, fordi den er så nem at have med. Det var den første. Hvis du er typen, der befinder dig bedre bag kameraet, og måske laver noget, hvor du følger folk eller går rundt, og ikke så meget selv skal snakke, men skal lave videoer, der præsenterer andre eller andre brugere, så er det måske en god idé at sætte en clip-on mic på folk. Og her har jeg en personlig favorit, og det er MKE 2 Digital fra Sennheiser. Det er en lille mikrofon. Sådan en sag her, der følger nogle clips med, og så sætter jeg lige kommet på en gang. Sådan her. Og så sætter man simpelthen mikrofonen på personen og slutter den ind i iPhone'en. Det man så kan sige med den her, det er, at den er ikke, når det kommer til connections eller forbindelser, så er den ikke særlig versatil. Den passer til en iPhone, and that's about it. Du kan ikke slutte den til en Android-telefon, men den er god. Der følger et par små popfiltre med, og den er nem at bruge, den er nem at sætte på, og den optager en super god lyd. Så hvis du optager video via et ekstern kamera, og ikke din iPhone, og godt vil have lyden, jamen så kan jeg anbefale en mikrofon alle den her MKE 2 fra Sennheiser. Jeg bruger den selv meget, det er en af mine go-to-mikrofoner, og jeg kan klart anbefale den. Hvis du er typen, der ikke skal ud og lave optagelser udenfor, du skal sidde derhjemme og lave din podcast eller din video til YouTube, så skal du have en god studiemikrofon. Her er Yeti fra Blue Microphone et rigtig, rigtig godt produkt. Det er en stabil studiemikrofon, den står fast, den har basen, den har fire optagemodes, enten hvor den optager direkte over mod dig, hvor den optager i to retninger, hvis du har en, du sidder og interviewer eller snakker med. Den kan optage i stereo, hvis den for eksempel skal optage musik. Eller hvis du har et større selskab eller flere, der sidder i dit panel, du vil snakke med, så kan den optage i det, de kalder omnidirectional. Der er selvfølgelig mulighed for at tilslutte et headset til mikrofonen, så du kan lytte til det, du optager. Du kan stille på gain, og du kan stille på lyden ind til dit headset. Meget vigtigt også, så har den en mute button, som gør, at du kan slukke for lyden, hvis du har brug for at holde en lille pause i din talestrøm. Det her er min favoritmikrofon, når det kommer til at lave optagelser hjemme i studiet. Ikke mindst fordi 1.000 kroner, det er ikke galt for mikrofon, og kvaliteten, den er i top.
En anden mulighed, hvis du sidder derhjemme og vil optage videoer og podcast, det er at gå lidt op i pris og købe en MKE 4 Digital fra Sennheiser. Så er vi så op og snakke. Stedet med 2.500 og 2.800 kroner for en mikrofon. Og jeg ved godt, det ligner en af de her mikrofoner, som du ser reporteren på TV2 og DR render rundt med. Goddag, goddag. Lars Steffensen fra TV2, må jeg stille dig med spørgsmål? Men det er det altså ikke. Det her, det er en studiemikrofon. Der er ikke noget håndtag, du kan holde i. Den er ubehagelig at holde på i længden. Den skal hænge enten på en boomarm eller på et stativ. Det er sådan noget, du skal ud og købe, for det følger ikke med. Så de 2.800 kroner, eller 2.500, hvor den finder den hen, det holder ikke. Prisen kommer lidt højere op. Til gengæld så får du en lyd, som er utrolig god. Det vil så også sige, at du bliver meget afhængig af at have omgivelser med den lyd, du gerne vil have, fordi den reagerer også meget på omgivelsernes lyd. Men hvis du vil have kvalitetslyd og ikke har noget imod at ofre op mod 3.000 kroner på at få den lyd, så kan jeg kun varmt anbefale MKE 4 Digital fra Sennheiser. Det er virkelig en kvalitetsmikrofon. Hvis vi så for en kort stund forlader studiet og siger, hvad for nogle options er der så i øvrigt, hvis du er ude i farten og vil lave noget lyd. Jamen, du behøver ikke have en clip-on-mikrofon på. Du kan vælge et produkt som Handmic Digital fra Sennheiser. En mikrofon, der minder meget om dem, du ser reporterne på DR og TV2, de render rundt med. Den kræver en indledning. Her nu er den ikke kablet, men ned i æsken til den, der følger der et kabel med, du slutter til din iPhone. For det Sennheiser laver enheder til iOS. Og sådan er det. Til gengæld så har du en rigtig god mikrofon, og prisen ligger kun på omkring de 1.800 kroner. Du kan nok få lidt billigere eller lidt dyrere, alt efter hvor du shopper henne. Men den laver en god lyd. Og Sennheiser har gjort et stort arbejde ud af at sikre sig, at støj fra vind ikke involverer, får så stor indflydelse på din lyd. Den er ikke helt væk, den er ikke elimineret totalt. Men de har taget meget fra den væk på grund af den her konstruktion, mikrofonen har. Og hvis du skulle sige, at jeg vil godt have endnu mindre vind, så sæt et popfilter, en vindsok ned over den. 1.800 kroner for en mikrofon som den her er faktisk en ganske fornuftig pris, og du får et rigtig, rigtig godt resultat på den her mikrofon. Den egner sig bare ikke til en studiemikrofon, for det kræver, at du sidder og holder den, og det er altså ikke særlig behageligt, hvis du sidder og laver en podcast på 45 minutter. Men til den mobile journalist, der er den god. Den sidste mikrofon, jeg vil snakke om i dag, den kommer også fra Blue Microphone. Den hedder Blackout Spark SL, og det er igen en studiemikrofon. Jeg har lige tilladt mig her engang at tage en kassen med, fordi de har virkelig gjort et stykke ud af at levere den, så den ser meget, meget eksklusiv ud. Og jeg prøver lige at tage den ud af her. Man kan godt få følelsen af, at det her er en håndholdt mikrofon, men det er en studiemikrofon. Her er den. En meget, meget eksklusiv mikrofon at se på. Men prisen er faktisk ikke så stor. Du kan få den her mikrofon for omkring 1.500-1.600 kroner af, hvor du handler henne. Så hvis du har et stativ, for det kræver det igen, så du skal ofre dig penge på et stativ. Så hvis du bruger et stativ at optage med, så kan jeg varmt anbefale den her mikrofon. Den er lækker, den fylder ikke ret meget, den optager en forrygende god lyd. Men i forhold til Yeti'en, der er det ikke min go-to-mikrofon, den her, på trods af eksklusiviteten. Og det er det ikke, fordi den ikke har Omnisound. Det er en mikrofon, der optager enten direkte eller mod en, du sidder og optager med. Så du har færre muligheder på den. Til gengæld er lyden fantastisk i den. Det er en XLR-kondensatormikrofon, og til den pris, 1.500-1.600 kroner, der får du simpelthen ikke noget, der er bedre. Lyden i den her, den lyd, den kan levere, er klasser over det, du får i tilsvarende mikrofoner for samme pris. Så hvis du vil ud og have en god mikrofon til dit studie, og du siger, at jeg vil godt have en mikrofon, der leverer lyd til det, der svarer til over 2.000 kroner, så gå efter den her. Den er super lækker, men husk, du skal ud og købe et stativ, et bordstativ eller en boomarm, før du kan bruge den. En fantastisk mikrofon. Igen ikke min favorit, på grund af dens lidt begrænsninger i fleksibiliteten, men klart noget af det bedste lyd, som Blue Microphone har leveret. Men der er andre muligheder. Hvis du af den ene eller anden årsag ikke ønsker at have en iPhone i lommen med en ledning på og en clip-on eller en håndholdt mikrofon, så kan du vælge at sætte en shotgun-mikrofon som den her MKE 440 fra Sennheiser på dit kamera. Det kræver selvfølgelig, at du har et Canon eller Nikon-kamera eller et tilsvarende kamera, der har en sko siddende oppe i toppen, hvor du kan sætte den her mikrofon på. Mikrofonen sluttes bare ind i mikrofonindgangen på dit kamera, og så skal du virkelig ikke gøre mere på kameraet.
Men det betyder, det er, at den lyd, som dit kamera, dit Canon, dit Nikon eller hvad du har, optager, det bliver markant bedre. MKI 440 optager i stereo, og den optager, den har ligesom to lyttekanaler her, hvor den fokuserer sin lyd ud fra. Og det gør, at du får elimineret rigtig meget rumstøj, og du får elimineret rigtig meget af den her støj, som der ellers kan komme fra et kamera rundt omkring. Den er god jeg synes, den er rigtig god i studieoptagelser. Den er måske mindre god, hvis du render rundt uden for at optage med den. Men i studiet, der kan jeg klart anbefale den her. Prisen, nu sidder jeg lige og tjekker prisen i gang. Prisen på den ligger på omkring 2.500 kroner for sådan en mikrofon her. Og det er ikke en, du kan ikke nøjes med at have den her. Du er nødt til at have nogle af de andre mikrofoner med os. Men jeg kan klart anbefale den, hvis du ikke har mulighed for at sætte en mikrofon på enten dig selv eller den person, du optager video med. Det sidste, jeg har taget med, har jeg mest taget med som kuriositet. Det er AVX MKI 2 Digital fra Sennheiser. Det er et professionelt lydsæt, eller semi-professionelt lydsæt, til folk, der har et professionelt kamera. Det kræver nemlig en XLR-indgang, og det har vi altså ikke på en iPhone, og det har vi heller ikke på et Canon EOS 80D-kamera, selvom det er et godt kamera. Så det kræver lidt dyre udstyr at bruge den her. Prisen ligger også derop omkring alt efter, hvor du kører den, 6.500 kroner, og måske op til 7.000 kroner, der er lidt forskellige med, hvor du hænder den hen. Men det, du får her, det er et trådløst sæt. Du får mulighed for at sætte en mikrofon på dig selv, eller på den person, der skal optages, og så sidder der en trådløs modtager på dit kamera, som gør, at lyden hele tiden er synkroniseret op. Det svarer til at stå lige ved siden af mikrofonen og tale, eller ved siden af kameraet, uanset hvor langt personen han er væk. Og vel og mærket skal du ikke sidde og spekulere på at synkronisere lyden ind over din smartphone, og så få dem koblet sammen bagefter. Så har du muligheden for at sætte det her på, og har du ikke noget imod at give om 6.000 plus kroner for at lave god lyd, så er det her helt klart også en mulighed. Men personligt, så synes jeg, det er for meget. Men er det godt? Oh ja, rigtig godt. Og så burde det slutte der, ikke sandt? Jeg mener, nu har du optaget lyden, og du har optaget din video, og det var det. Og nej, fordi nu skulle du hjem og redigere. Og der er for mig ikke noget værre, end at skulle sidde og redigere video og sidde og lytte til lyden, der kommer ud af højtaleren i min computer. Jeg har brug for at få lyden ind i ørerne, så jeg meget nøje kan høre, lyder den godt, er der vindsus, er der et eller andet, jeg skal redigere fra. Derfor bruger jeg et headset. I det her tilfælde er det headsettet Lola fra Blue Microphone, som har været i de sidste par år været mit favorit headset. Det sidder super behageligt på mit hoved, og det leverer en forrygende god lyd. Og for mig er det rigtig vigtigt at kunne høre alle nuancerne i lyden, når jeg sidder og redigerer. Så det her har været mit headset, som jeg har brugt rigtig længe. Det er så også et dyrt headset. Vi snakker omkring 2.000 kroner for et ikke trådløst, for der er kabel til den her. For et trådet headset til din computer. Men den er god, når du skal sidde og redigere. Den er også god, hvis du gerne vil sidde og høre noget fed musik. Og så gentager jeg mig selv fra før. Det burde stoppe der, ikke? Nu har vi jo headsettet. Ja, men altså, Blue Microphone, de har leveret en opgradering til Lola Sadie. De har så også øget prisen med 50%, headsetet koster omkring små 3.000 kroner. Men altså, hvis jeg synes, det andet var komfortabelt, og hvis jeg synes, det andet gav en god lyd, så er det bare imponerende, hvor meget det her headset leverer. Komforten er bedre. Headsetet er et tungt headset, men du mærker det ikke, når du er på. Lyden er fantastisk. Så hvis du virkelig godt kan lide at sidde og lytte til god musik, og hvis du gerne vil have en god kvalitet lyd, når du sidder og redigerer dine videoer, så tag lige og kig en gang på Sadie, fordi pokker tag mig, det er et fantastisk headset. Vi snakker om 3.000 kroner, så det er ikke helt billigt. Men for mig er der ingen tvivl. Det er penge værd. Du behøver naturligvis ikke købe et headset til 3.000 kroner for at redigere din lyd. Du kan vælge at bruge lyden i din højttaler. Du kan også vælge at bruge det headset, du normalt sidder og lytter til eller gamer med. For mig er det bare vigtigt at have det vi kalder et monitoring headset, et som er beregnet til at vise nuancerne i lyden, når jeg skal sidde og redigere. Sennheiser har også et monitoring headset. Det hedder, nu kigger lige ned en gang, det hedder HD 25 Plus. Og det virker bare lidt mere plastik, end en Blues headset gør. Det klemmer også lidt hårdt, i hvert fald om mit hoved, det kan godt være, at jeg er stor og tyk hoved, men det klemmer lidt mere om hovedet. Men der er altså ikke noget at komme efter, når det handler om lydsiden. Det leverer en rigtig, rigtig god lyd. Men det virker lidt mere flimsigt, når man sådan har fat i det her, og jeg ved ikke,
Jeg blev aldrig rigtig glad for det, ikke rigtig forelsket det her headset. Lyden var fin, men det var ikke så behageligt at have på, som jeg havde håbet. Prisen ligger også kun omkring 1.500 kroner, så er de tre headset klart det billigste. Og ligegyldigt hvad du vælger, så vil jeg bare anbefale dig, hvis du skal sidde og redigere en video, som er, eller en podcast, som er måske et sted mellem en halv og en hel time lang, så få dig et ordentligt headset, du kan holde ud og have på, for du skal lytte til din egen lyd rigtig længe. Så HD25 Plus fra Sennheiser, også en mulighed. Og nu er du færdig. Du behøves ikke mere. Men der er sådan nogle ting, som jeg synes, der er meget sjovt at have, eller i visse tilfælde rigtig fede at have. Og en af dem, det er Icicle fra Blue. Det er den lille enhed til kun 650 kroner, der har to funktioner. Dels så konverterer den XLR-forbindelse til en USB, eller mini-USB i det her tilfælde. Og det betyder, at du faktisk kan tage et XLR-produkt og slutte direkte til din PC eller din Mac. Derudover så er det en forstærker, så hvis du har en mikrofon, der måske ikke giver helt den lyd, du gerne vil have, så smut den her imellem og bruge den som en preamp eller en forforstærker til din, når du skal redigere din lyd. Icicle fra Blue til 650 kroner er ikke et must-have-produkt, men et nice-to-have-produkt. En anden virkelig nice-to-have-ting at have, det er et såkaldt popfilter. Det her det er The Pop fra Blue Mic til 650 kroner. Og det er et filter, du sætter, man kunne kalde det et spytfilter, men det er også et lyd af de her, når man siger, de her pop-lyde, som godt nogle gange kan gå ind og virke meget irriterende på lyden, du sidder og optager. Den her filtrerer rigtig meget af det fra. Og sådan en popfilter er noget, de fleste podcaster bruger, når du er hjemme i studiet. Dem, der optager eksternt, de har som regel et popfilter, en sok, en vindsok eller noget ned over deres mikrofon. Men popfilteret til 650 kroner, det er virkelig noget, du skal overveje at investere i, hvis du laver mange podcasts eller bare sidde og optage mange videoer derhjemme. Og så har jeg været alle de ting igennem, jeg gerne vil snakke med jer om. Jeg lovede lige at runde den her alt for lange video af med nogle af mine favoritter. Personligt så har jeg MKI2, som er min klare favorit. Jeg bruger den altid, når jeg optager. Jeg optager min lyd direkte på min iPhone og filmer med et andet kamera. Det giver mig klart den bedste lyd. Når jeg sidder hjemme i studiet, så er Yeti det produkt, jeg bruger, når jeg optager lyd. Det er et fænomenalt godt produkt, og jeg ville ikke lave podcast, hvis jeg ikke havde det, og det vil jeg selvfølgelig, men det er klart, det produkt, jeg synes, det er rimeligt til prisen, og det er et super godt produkt. Når jeg er ude, så har jeg min Raspberry, eller den er begyndt for en relativt ny Raspberry med mig. Den leverer en god lyd, uanset hvor jeg er henne, og når jeg ikke har så meget kontrol over studiet, hvis jeg er ude hos en kunde, så er det rigtig rart at have en mikrofon, der leverer en god lyd. Og endelig, så er det... Før ville jeg have sagt Lola, men nu er det altså blevet Sadie, som er det headset, jeg bruger, når jeg sidder hjemme i studiet og filmer og optager. Popfilteret, som jeg nævnte før, det er klart, jeg skal have et popfilter på, men det bruger jeg kun, hvis jeg sidder derhjemme. Jeg har ikke popfilter med, når jeg er ude. Så må man til de lyde med, der kommer. Og når det er sagt, så håber jeg, at du kommer i gang med at lave podcast og videoer. For det er sjovt, og det er dejligt, at mobile journalism i dag er gået hen og blevet noget, vi alle sammen kan bruge. Har du spørgsmål, er du velkommen til at lægge dem hernede i kommentarfeltet under videoen, og så skal jeg gøre mit bedst for at svare på dem så hurtigt som muligt. Og det må også være et spørgsmål til, hvordan opretter en podcast, hvad skal jeg bruge af værktøjer der osv. Det har jeg slet ikke været inde på her. Her har det handlet om det udstyr, du kan bruge. Men tag lige regn prisen ud i gang. Man kommer hurtigt op på omkring et sted mellem 5.000 og 10.000 kroner i udstyr. Hvis man kører det dyreste, så kører det billigste, kan du klare dig for få 1.000 kroner. Så find ud af, hvad du vil. Er det hobby eller noget, du vil tjene på? For det er en betragtning, du skal tage med, når du skal i gang med at lave det her. Rigtig god podcasting, rigtig god videoproduktion. Jeg håber at se dig online.